Oh my god. Faggot. Fed faggot. Hvad har du købt? Roulade. Til 10 kroner, der beskukker. Jeg køber en som selvfølgelig, ikke? Sådan Ja, det smager en fed faggot. Og så er det værd, det er den dummeste ting, jeg nogensinde har hørt i fucking hele min fucking liv, ikke? Det er den dummeste ting, jeg har aldrig hørt noget dumme. Du skal være 16 år for at købe energidrik i Fakta. Så man, det der, ikke? 3.000, man. Det er bang, man. Ind i Faktas kuse. Fuck lige Fakta. Jeg er fra Jylland. Jeg er fra Jylland. Jeg er fra Jylland. Jeg er fra Jylland. Jylland. Du er halv jyllandet, så du skal Hvad? Jamen, jeg snakker sgu da ikke jysk ligesom dig, man. Nej, men det er på grund af, at du er opvokset i... Det er fordi, du er en fed faggot. Og hvad er det værste af det hele, ikke? Alexander. Hvad? Hvis du tager 1 år fra min alder, hvad er jeg så? Du er 14. 14. Så er der 14. Så er han 14 år. Du er 1-4 år. Og jeg kommer fra Jylland, og jeg er 14, og man kan bare se ud over det hele, man. Altså, Fordi der bare går ned i en bakke, man. jamen, det var mere af, at vi ikke har de der kæmpe højhuse som vi. Ja, det er bare fucking nice, man. Jeppe K. Kristrup skole, man. Gider du da bare med hårdt, man. Hvorfor du skal ikke afsløre alle mine planer? Hvor er det, jeg bor? Alexander, han bor i sin fars røv. Oh my Men god. han går på Kristrup skole. Men det gør jeg ikke, fordi jeg er ikke en faggot randersianer. Du hedder jo faktisk Randersianer. Ja, det sagde jeg også. Nej, du sagde Prøv Randersianer. at høre. Det hedder københavner, ikke? Det hedder ikke rasianer, eller hvad fuck det er, du siger. Randersianer, Randersputti. Og der er flødeskum i. Rigtigt, der kunne jeg bare købe en helt flødeskumpakke. Altså. Når du tænker på roulade, hvem tænker du på? Flødeskum? Gustav Winter. Lol. Han spiser altså roulade. Prøv at kigge, hvordan den bare går ned her. Sweet tops. Treetops. Busketops. Ej, okay. Busketops. Skoletop. Skoletop. Krølletop. Bortset fra, at han ikke har krøller. Nej. Oh my god. Så ligger der en hundelort. Der ligger en hundelort. Hvad ligger der der? Det ved jeg ikke. Hvad ligger der der? Prøv at se, han er så bange på at gå over i sand. Hvad ligger der der på jorden? En hunde hvad? Hun er lort. Hun er lort. Hun er lort. Skole. Det er sjovt. Hold da lort. Han er lort. Og det er Nu ikke laver vi min, livestream senere. det er ikke mig, der har lavet den der lort. Jo, det skal starte lige at sætte dig på. Dejlig dame. Vi skal høre på vejen, hvordan det var Og på jeg siger vejen. det lige, ikke? Randers, ikke? De har de dejligste damer. Vi kigger op i byen, mand. Er du sindssyg? Ja. Bibliotek. Gud, vi har røv på bibliotek. Bibliotek-top. Nej, så er der muret. Kan vi holde den her? Hvad skal jeg nu, jeg skal holde? Ja, Shitty my god. fucker det. Vi har roulade. Ja, det må du gerne til mig, faktisk. Tak. Ja, Så går vi. Vi løber. Og jeg er hurtig. Take your roulade. Og jeg har mega ondt i hovedet. Og i dag der skal jeg spise et eller andet kineser. Ja. Vi Kineser. skal spise et eller andet kineser. Vi skal spille kineser. Spise. Vi skal spille kineser. Du Vi sagde... skal spise hunde. Ja, i Kina spiser de sgu da hunde. Ja. Nej, vi slagter ikke skubbe, vel? God idé. Nej, det gør vi ikke. Vi slagter ikke skubbe. Nej. Det her, ikke? Det bliver nok en af de mest kedelige vlogs, jeg nogensinde har lavet. På grund af ham. Ja, på grund af, at du er med. Oh my god. Hvis jeg kom til København, så... Så har der været Oni for the life, man. Så har der været... Prøv at høre, hvor ligger det nærmeste center her? Det ligger i Randers Storcenter. Ja, som er 20 meter herfra, man. Eller 20 kilometer herfra. Det er faktisk lige derhen. Ej, det er kraftedeme ikke lige derhen, man. Der er kun 2 kilometer hen. Hvor meget? 2 kilometer? 2 kilometer, det er fandme også meget, man. Det er spændt tarm for, at vi bor med. Det er på grund af København. Så er det nærmeste de har presset center. sig så meget sammen. Altså, København jeg æder- owner, altså. hvis jeg Også fodbold, man, så owner de også. Hvis jeg ædte, hvordan siger man, ædet, Fucking dejlig dame, den der. hvis pas jeg på, det kan galt. ædet, så København, så vil den kunne komme ud direkte. Hvad? Hvis jeg
æde. Hvis jeg æde. Ja, jeg kan Hvis jeg Ott, tror jeg det hedder. Jeg ved det ikke. København, jamen så får jeg fundet ud nemmere, end hvis jeg Ott Randers. Eller Ott. Så skal der bare hjem og gå solé. Og hvis I ikke ved, hvem der fagget den er, der har 60 subs mindre end bossen herovre, så er det... hvorfor er du ringe? Jeg har faktisk 40. Hvor skulle da ikke? Har du 140? Nej, jeg har 128. Ja, jeg har 170. Nej, du har 168. Så. Og så 168. Jeg havde 170 i går, så er der 2, der unstoppede. La. Overhovedet ikke unstoppet der med alle mine brugere, vel? De er sgu lige glade stadig for dig. Fordi du laver aldrig videoer. Nej, det ved jeg sgu godt. Fuck det. Men det er på grund af, at jeg... Altså, når jeg går ind i CSS, så kommer folk og siger, name faker! Hvad hedder du da? Vigex Designs. Ikke en skid, mand. Jo. Ej. Jo, det gør jeg sgu. Ej. Shark Vigex Designs. Må man gerne adde dig på Steam? Nej. Ja. Det må I heller ikke med mig. Begravelse. Må jeg adde dig på Steam? Vi er Må jeg venner adde til dig en på chart. Skype? Vi er også venner på Skype. Det er en lille fanboy, ham der. Må jeg adde dig? Han sagde, han græd over pjaven, han lavede et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg fik aldrig fat på, hvad det var. Oh my god. Og de lader bare dørene stå ude. Ja, han sad og græd over et eller andet med... Lad være. Et eller andet med... Nu prøver han at lave små klæde. Var han en flue, eller hvad? Men tak fordi I gad se med. Der kommer flere clips på et tidspunkt, fordi jeg skal også over ind og se fodbold. Gider du til andre fremme? Se her. Ja, du er da også bare grim.